bare kort sige velkommen til dig, der er kommet så mange. Jeg hedder Ine Nørgaard og er her for KORE til det her fælles arrangement, som er sammen med KTC og de deltagere kommune, der har været med i den her analyse. Det er jo så heldigt, at der er 8 deltagere kommuner med, 3 er med her i dag, og så har vi 3 andre, der præsenterer nogle andre ting i Aarhus, når mødet bliver afholdt der. I har fået programmet ud, men jeg tager det lige kort. Vi vil sådan kort gennemgå analysen og give nogle vinkler på, hvad det her, vi tror, I kan bruge det til. Så vil Birte tage en kommunal vinkel på, hvad det er, man kan bruge den her benchmarking til, det her nøgletal, hvad er det, hun har brugt det til i Odense Kommune. Så er der en kort pause, hvor der skulle være en lille forfriskning. Jeg tror, vi er ved at have spist chokolade, men altså sådan er det, så er der i hvert fald lidt frugt, og man kan fylde kaffen op og lige strække ben. Det bliver sådan omkring 4:45. Ja, 4:45. Og så vil David så vil han fortælle om erfaringen med etablering af den her database med ejendomsdata, og Bente vil fortælle om erfaringen med udvisning. Det er jo sådan et formål med i dag, er egentlig at få at give noget inspiration til, hvordan man kan arbejde med sin ejendomsadministration. Og da vi lavede den her rapport, der synes jeg egentlig, at vi havde meget gode erfaringer, men vi havde sådan en workshop, hvor vi var samlet, og så gennemgik vi sådan set praksis ude i kommunerne. Og det gav faktisk rigtig meget. Der var rigtig meget, man kunne lære hinanden. Rigtig mange havde noget forskelligt, man kunne byde ind med. Og det er egentlig det, vi har prøvet på at tage ind i det her program. I stedet for at lave sådan en debat med om, hvordan man kan det her, så prøve at give noget helt konkret kommunal inspiration og nogle konkrete erfaringer. I er selvfølgelig meget velkommen til at spørge undervejs. Men jeg tror også, vi vil også... der er meget, vi skal nå. Så hvis det er sådan, så er det ikke fordi, at spørgsmålet ikke er velkommen, eller hvis man begynder, jeg begynder at kigge lidt skævt til nogle af dem her, så er det bare fordi, vi er færdige klokken 6, og vi skal nå. Men ellers så vil, Og vi har valgt ikke mikrofontilgangen i dag, fordi vi mener, at vi godt har, alle sammen har røster, der kan råbe op. Så hvis det er sådan, vi taler for lavt, så må man lige markere nok specielt nede bagfra, så må vi gøre noget ved det. Nej, det måtte faktisk ikke, fordi de fik tilbud om at flytte herop, så det er sådan helt, men okay der. Så. Du må godt høre, at der har en signitet. Vi vil egentlig starte med sådan de 3 hovedbudskaber, vi har med her fra KORE. Dem vender vi tilbage til, og vi selvfølgelig får det ud her de næste kvarters tid. Det er vores hovedbudskab, at der er produktivitetspotentialer i den kommunale ejendomsadministration. Der er nogle muligheder for at udvikle og optimere det her område. Det er også på baggrund af rapporten, konklusionen, at der kan være 3 fokuspunkter. Det er central organisering, porteføljestyring og konkurrenceudsættelse. Dem vender vi tilbage til at få dig ud her lige om lidt. Men den sidste pointe, vi gerne vil have med, det er, at der er så mange forskellige måder, man kan gå til det her på. Det er ikke sådan, at det er en rapport eller en analyse, der kommer ud med sådan en konklusion, one size fits all, og nu kan vi bare gå i gang, det er sådan, vi skal gøre det. Nej, der ligger noget inspiration, og det kan I sætte sammen, og det kan I bruge i forskellige måder ude ved jer. På samme måde, hvis man vil bruge de her nøgletal, det er ikke sikkert, at alle skal starte med at lave nøgletal på alle områder. Men det vender vi også tilbage til. Men det er i hvert fald de 3 hovedbudskaber. Nu spørger jeg lige Charlotte, er der ikke noget med, at de her powerpoints kommer ud på hjemmesiden jo. Og sådan noget? Det bliver også sendt ud i en mail sammen med dem, der bliver optaget. Så der bliver både vi og powerpoints, og det hele, det kommer ud efterfølgende. Jeg vil sige lidt om, analysen kort. Formålet med den her analyse, vi skulle lave, det var at give noget inspiration til, hvordan man kunne ligesom udvikle og optimere den kommunale ejendomsadministration. Det er en analyse, som det hed på det tidspunkt Økonomi- og Indrigsministeriet, de bestilte ved KORE. Og den var forankret i en styregruppe bestående af Økonomi- og Indrigsministeriet, Finansministeriet, KL, Energistyrelsen og Bygningsstyrelsen. Og sådan set også oprindeligt forankret i økonomiaftalen. Det var ligesom baggrunden for den. Så kan man sige, at det er en analyse, der skulle stå på 2 ben. Dels det her med, at vi skulle opgøre de her nøgletal og lægge dem frem og sammenligne mellem kommunerne. Og så var det andet ben, at vi skulle identificere nogle muligheder for, hvordan man kunne optimere på det her område. Jeg vender tilbage til senere, hvordan vi så har arbejdet med det.
Nu må du, hvis jeg går over til, så er det lige op derovre. Ja, godt. Men hvis jeg lige den måde, vi har afgrænset ejendomsadministrationen på i dag. Vi har haft sådan fem overordnede temaer. Vi har haft vedligeholdelse, forsyning. Jeg vil ikke helt gå i detalje med, hvordan vi har afgrænset, men det kan I se i rapporten. Men vi har haft vedligeholdelse, forsyning, renhold, fælles drift og arealindnyttelse. Så kan I se, at der er en af dem, der er farvet rød. Det er vedligeholdelsesdelen. Fordi der var godt nok en del, men vedligeholdelse har vi ikke med i nøgletalsrapporten. Det har vi ikke, fordi at det, vi havde sådan, at vi lavede foranalyser, og det viser sig, at I som kommuner, det ved I selvfølgelig godt, der er nogen, der har udgifterne til vedligeholdelse med på drift i forhold til anlægskonti. Og der er også nogen, der sådan, har det i anlægspuljer og mere inde omkring generelt eller selvstændige anlægsopgaver. Og det her var en analyse, som var mere fokuseret på driftssiden, end den var på anlægssiden. Så når vi ikke har det med på nøgletalsdelen, så er det ikke fordi, hverken deltagerkommunerne eller KORA ikke synes, det kunne være interessant at prøve at opgøre til vedligeholdelse. Det er heller ikke fordi, vi ikke godt kan finde for flere konti. Det er nu været det setup, der har været, hvor fokus har været for drift. Så det er klart, når I skal arbejde med nøgletal fremadrettet og benchmarking fremadrettet, så kan man selvfølgelig også godt arbejde med vedligeholdelse. Der er en masse andre ting, man skal passe på i forhold til det her med vedligeholdelse og bygningsstand, som var en anden ting, som vi ikke kan kontrollere for. Det kan vi snakke meget om, men det var sådan den helt overordnede argumentation for, hvorfor det ikke er med vedligeholdelse. Så er fællesdrift, den er grøn. Det var fordi, der prøvede vi faktisk at lave nøgletal på fællesdriftområdet. Det var Kasper også kom tilbage til, at det kom vi ikke helt i land med. Igen vil jeg sige, det er jo ikke et spørgsmål om, at man ikke kan lave nøgletal fremadrettet på fællesdrift. Men det kom vi ikke i land med inden for de rammer, vi havde, så vi synes, at vi kunne stå inden for de her nøgletal. Det vil sige, at vi synes ikke, at vi havde en ordentlig afgrænsning i forhold til opgaver og økonomi i koblet. Der var simpelthen for store forskelle, og derfor kunne nøgletallene indikere noget helt andet, end det vi gerne ville. Nøgletallene er rapporten, og derfor kan man selvfølgelig se dem der, men det er derfor, vi ikke har taget dem med videre. Så igen er det ikke et spørgsmål, om vi siger, at selvfølgelig kan man det, arbejde videre med det, men vi nåede ikke dertil, der hvor vi var. Forsyning, renhold og arealudnyttelse. Dem har vi med i begge ben, kan man sige. Der har vi med både på nøgletalsdelen, og vi har det med sådan det, vi kalder praksisdelen, hvor vi har kortlagt og vurderet praksis. Så har der været 8 deltagerkommuner med, og heldigvis for det. Det var sådan, som der var blevet en analyse, hvis de ikke var gået så aktivt og engageret ind i det her projekt. Det var Frederikshavn, Morsø, Silkeborg og Esbjerg, Odense, Fredensborg og Rødersdal og videre. Normalt ville vi jo, hvis i KORA, når vi lavede benchmarkinganalyse, så ville vi jo egentlig gerne have kigget på, kan man sige, nogle nøgletal for resultaterne først og valgt kommuner på den baggrund. Men det kunne vi jo ikke i den her. Fordi en del af det var jo ligesom at få opgjort de her nøgletal og tage udgangspunkt i dem. Så det vi gjorde, det var, at egentlig så var KTC, de sendte faktisk ud til samtlige, jeg håber, men i hvert fald så kom de ud til samtlige kommuner på det tidspunkt, da vi gik i gang med en relativt kort tidsfrist, og hvis man havde lyst til at være med i det her projekt, så skulle man melde ind. Og så lavede vi sådan en screening, fordi det vi i hvert fald kunne gøre, det var, at vi kunne sikre os, at man så sådan helt overordnet gjorde noget forskelligt, altså at der var noget variation i praksis. Og det var baggrunden for, at det var de her kommuner, der kom med, plus at vi ville også gerne have nogen, der havde nogle forskellige demografiske og geografiske karakteristika. Så har vi de ejendomstyper, vi har kigget på. Det er administration, skoler og daginstitutioner. Det har vi igen ud fra, at vi skulle lave noget, både selvfølgelig inden for en bestemt tidsramme, men vi skulle også lave noget i den her benchmark sammenligning, sådan en komparativ sammenhæng. Så derfor ville vi gerne som udgangspunkt, det ene kriterie, at bygningerne var nogenlunde ensartet kommunerne imellem. Altså hvis du tager fritids- og kulturområdet, kan der være ret stor variation mellem, hvad det er for nogle bygninger der, og derfor kunne det måske være vanskeligere at tage dem med ind i den her benchmarking. Plus, at vi ville gerne, at det var nogle bygninger, hvor der var sådan en netto driftsmæssig gevinst for kommunerne, hvis man gik ind og optimerede på det her område. Det vil sige, hvis du har ældreboligerne, jamen så vil der jo være nogle indtægter der, som tager, kan man sige, noget af gevinsten, som røg ud til borgerne. Så det var argumentet for, at vi tog de her tre bygningsejendomstyper.
Og det er jo igen den afgrænsning, vi er valgt i den her analyse, for det er sat op, og de muligheder, vi havde. Igen kan man jo også tage andre bygninger med, hvis man vil det her fremadrettet. Og især hvis man vil bruge det internt og kigge på intern benchmarking, vil det selvfølgelig være rent der. Helt relevant, meget relevant at tage de andre bygninger med. Som Eli sagde lige på et øjeblik siden, står den her benchmarking-analyse på to ben. En nøgletalsanalyse og en praksisanalyse. Og vi tager lige og gennemgår dem hver især for at give et indtryk af, hvad de indeholder. Der er mange tal. Der står rigtig meget i de rapporter, så vi kan ikke komme det hele forbi nu her på mindre end 10 minutter. Men vi har valgt at trække nogle centrale ting ud af de to undersøgelser. For det første, i forhold til nøgletalsdelen, har vi, som I sagde, har vi kigget på fire analysetemaer, henholdsvis forsyning, renhold, fælles drift og arealudnyttelse. Og i den anden kolonne kan man se, hvilke specifikke nøgletal vi har været inde og opgøre, og det er dels selvfølgelig udgifter, men også det forbrug, der er at kigge på relativt set i forhold til kvadratmeter og i forhold til brugere. Som sagt, der er mange nøgletal, så vi har egentlig forsøgt at tage afsæt i nogle af nogle udvalgte resultater fra rapporten. Det bliver ikke tal, det bliver mere sådan i ord, og giver dog lige nogle eksempler på det. I forhold til de temaer, vi var inde og kigge på, f.eks. på rengøringsområdet, viser vores opgørelse og sammenligning af nøgletallene, at vi har kommuner, der bruger dobbelt så meget på rengøring per kvadratmeter. I det her eksempel på daginstitutionsområdet ser vi et spænd fra omkring de 200 kroner per kvadratmeter op til 500 kroner per kvadratmeter. Så der er store forskelle. Et andet eksempel kommer fra arealudnyttelsen, hvor vi ser, at vi har kommuner, der anvender 60% flere kvadratmeter per hoved end andre kommuner. Et eksempel igen fra skoleområdet, hvor vi ligger med et spænd fra de 15 til de 24 kvadratmeter per elev. Igen, ret stor forskel. Og som det samme gælder på forsyningsområdet, især på varme og på el, i lidt mindre grad på vandforbrug, men igen ser vi nogle store forskelle kommunerne imellem. Endelig som Eli var lige kort ind på fælles drift, i udgangspunktet var det noget, som vi gerne ville opgøre i den her nøgletalsanalyse, men det viste sig ligesom, at vi voksede rigtig meget frem og tilbage med vores delkaldte af kommuner, som også bøjede sig rigtig meget og forsøgte at gøre alt, hvad de kunne, der stod i deres magt. Vi lavede nogle forskellige typer af opgørelser og prøvede os frem, men vi mente, at det data, vi kunne hente ind, ikke var valid nok til, at vi kunne mene, at der var tale om sammenlignelige nøgletal. Så vi afholdt os ligesom fra at offentliggøre de tal. Hvis man ser på ejendomstyper, og igen for at give nogle eksempler, på administrationsområdet ser vi, at der er kommuner, der bruger 3-4 gange så meget strøm per kvadratmeter end andre kommuner. Vi ser på daginstitutioner, at kommuner, der bruger mere end 50% mere på varme per kvadratmeter. Og i forhold til, hvor vi også har været inde og kigge på, ikke kun på nøgletallene, har vi også været inde og kigge på at sætte nogle kroner og øre på det her. Og der er ikke så stor forskel på skole- og SFO-området på nøgletallene. Der er ikke den store variation i selve nøgletallet. Men når vi ligesom sætter kroner på, og vi får de mange, relativt mange kvadratmeter med, der er på skoleområdet, så ser vi altså, at det er på skoleområdet, hvor der virkelig i kroner og øre er stor forskel på kommunerne. Og så er det selvfølgelig sådan, at det er ligesom der, hvor der er ligesom dansk bro mellem de to analyser. Det er jo sådan, at vi finder ud af, at det ikke er sådan, at det er den samme kommune, eller de samme kommuner, som ligesom, hvad skal man sige, performer bedst i nøgletalsanalysen.
alle deltagerkommuner er sådan set, hvad skal man sige, pænt placeret på nogle forskellige temaer, og det afspejler så også, at man har en, der sker en prioritering i kommunerne i forhold til, hvad det er for nogle driftsområder, som man ligesom lægger sine kræfter i. Og det er ligesom det, der røde kasse, der skal ligesom symbolisere, at vi har stor variation i de kommuner, der er ligesom placeret som med de laveste, de laveste forbrug eller de laveste udgifter på de forskellige temaer, vi har kigget på. Og det er ligesom, hvad skal man sige, budskabet i det her, det er jo, at der sker en prioritering i kommunerne på de forskellige områder. Og det betyder igen også, at der er mulighed for læring af hinanden. Man er god på et område, men har mulighed for at lære af kommuner, der gør det rigtig godt på et andet område. Og det ser vi så også i praksisanalysen, nogle helt konkrete eksempler på. Og så til sidst, et af vores produkter i den her benchmarking, som nogle af jer måske har stiftet bekendtskab med. Jeg vil ikke sådan gå dybt ind i det, men jeg vil bare lige lave en lille smule reklame for det, fordi at det skulle helst gerne være et redskab, som I kan gøre brug af på Coras hjemmeside. Og vores slideshow blev lagt ud, så linket vil også være at finde der. På vores hjemmeside ligger der her noget, der hedder nøgletalsberegner. Og det er et håndholdt redskab, et Excel-ark, hvor vi på introduktionssiden også gør opmærksom på, at der ligger en vejledning, som også findes på hjemmesiden til det her registreringsark, og hvor vi også lige fortæller lidt om de ting, I lige skal overveje, inden I kaster det ud i det. Men det vigtigste for jer, det er sådan set registreringsarket, hvor I fra jeres egne systemer og fra andre oplysninger henter hjem i kommunen, indtaster de oplysninger, som der er brug for at I kan sammenligne jer med de kommuner, som har været med i projektet. Og der ligger så videre nede i bunden hernede. Det er svært at se, men det ligger nede i bunden. Der sker en automatisk beregning af jeres nøgletal herude på det her tilfælde forsyning, vand, varme, el, og så hvordan de øvrige kommuner i projektet ligger i forhold til, hvor I så kan måle op imod det. Jeg vil ikke sige mere om det, men gå ind på hjemmesiden, følg det link, der ligger i sliden, og orienter jer og se, om det er et redskab, som I kan gøre brug af, når I skal i gang med det her. Altså jeg er jo sådan almindelig nysgerrig. Er der nogen, der har brugt det og prøvet at bruge arket? Så du er fra Roskilde. På Roskilde? Ja. Det skal jeg næste år. Og du er fra? Svendborg. Ja. Jeg tror også, jeg har en idé om, at Københavns Kommune har været i gang. Vi har i hvert fald fået nogle spørgsmål derfra. Det kunne man jo overveje, Birte, om vi skulle samle op på nogle af de der tal i KTC eller andet, når der kommer nogle flere kommuner med. Men selvfølgelig, hvis der bliver et eller andet problem med det der nogle spørgsmål til det, så er det Kasper. Er der sådan et spørgsmål? Så vil jeg gå over sådan mere til praksisdelen. Jeg ved ikke, om der er nogen sådan... Ja? De tal, man taster ind, er de tilgængelige for alle kommuner, eller er det for en selv, eller hvordan foregår det? I udgangspunktet er det tilgængeligt for jer selv. Ja. Og så kan man jo overveje, om man i et eller andet regi kunne tage op, at man vil dele med andre kommuner i et netværk. Det kommer ikke til at blive opgjort på vores. Altså det er regneark, du downloader til din egen, og så så indtaster du der. Så nej, det gør vi ikke. Det ryger ikke ind i vores datamaskine. Men det kan I jo få med til, om man skulle være nogen et eller andet sted, der havde lyst til at samle op på de der tal. Yes. Og ellers så går vi videre til den anden del, det andet ben i den analyse, hvor vi skulle kigge på praksis, konkret inspiration til, hvordan man kunne udvikle opgaveløsningen. Vi brugte egentlig to, sådan, der var sådan overordnet to elementer af analysen. Vi skulle have kortlagt praksis, hvordan gør de otte kommuner inden for de her forskellige temaer. Og så skulle vi ligesom prøve at vurdere den her praksis. Og der ville vi selvfølgelig gerne lade være, hvad vi kunne, for at se, om der var en sammenhæng mellem de her nøgletal. Men der må man også erkende, at de her nøgletal indfatter jo rigtig, rigtig mange ting.
Så nogle af stederne kunne man se, at det her havde en sammenhæng, men det kunne man ikke alle stederne, og det havde vi nok heller ikke, eller det havde vi ikke forventet, inden vi gik i gang. Så derfor havde vi også det med, at vi havde de her drøftelser i den her gruppe mellem kontaktpersonerne og dem, der sad ledelsesniveauet på ejendomscentrene om, hvad der kunne være god praksis. Og det er så det, der endte op i praksisreformen. Der er tre sådan de her overordnede fokuspunkter på tværs af de her temaer, hvor vi har prøvet at samle dem op på tværs af temaerne. Og det ene, det er central organisering. Den mulighed, der ligger i, at man kan få en mere professionel håndtering og styring af den her opgave. Stordriftsfordele, håndtering på tværs af ejendomme og områder. Og så ligger der porteføljestyring. Jeg vil sige, den er måske, når man sådan lidt... Jeg tror, vi har beskrevet den lidt som sådan et samlet overblik. Det er ikke sådan lige, når man kigger ned i den der rapport, så ved man lige, hvordan man laver porteføljestyring. Det gør man ikke, fordi det må man sige, det er også ligesom der, I er, og det er der, man er I er på vej, og man er på vej med forskellige elementer af den her porteføljestyring. Og vi har nogle af ting med. Og så er der konkurrenceudsættelse. Ikke at vi går ud sådan og siger, nu skal I udlicitere, men i hvert fald kan man sige, på rengøringsområdet, ser vi altså en vis sammenhæng mellem dem, der har konkurrenceudsat opgaverne, og så dem, der har de laveste udgifter på kvadratmeter. Så ved jeg godt, at vi ikke nødvendigvis har kontrolleret kvalitet, selvom vi har prøvet det på forskellige måder, og ved også godt, at I bruger, på arbejdsmarkedsområdet, man bruger de her masser af de der argumenter, de skulle gerne være nævnt i rapporten, de fleste af dem, og så kan man tage stilling ud for det. Men derfor synes jeg stadigvæk, at det er en af dem, man er nødt til at have i baghovedet. Så har vi egentlig prøvet, fordi de er jo sådan lidt, er jo meget oppe i helikopteren, og for mange områder lidt retningsgivende, men alligevel heller ikke sådan lige håndterbart. Så vi har forsøgt at bestræffe os på i alle afsnit, det her eksempel på rengøringsafsnittet, at der skulle være nogle forskellige elementer og meget konkret beskrivelse af praksis, som man kunne prøve at tage udgangspunkt i. Og der kan man sige, at det er helt overordnet, så ligger der jo den centrale organisering af konkurrenceudsættelse på rengøringsområdet. Så ligger der nedenunder det forskellige måder, man kan gøre det her på, hvor vi egentlig ikke går ind og vurderer de her rapporten, om det er den ene eller den anden måde, man skal gøre det her på. Vi ser den indsatsbaserede model, en udliciteret model og en ikke udliciteret model, og vi ser den udfaldsbaserede model i begge modeller også. Så det er nogle muligheder, nogle forskellige muligheder, man har for at arbejde med det her. Og også i forhold til de her konkrete beskrivelser og kvalitetsstandarder, der har vi egentlig gjort, da vi prøvede at lægge nogle eksempler, meget konkrete eksempler i de her faktabokser frem, for at man kunne ligesom bruge det til at I kunne danne jer et indtryk af, hvad det er, I vil, og hvad det er for en måde, I vil arbejde med det her på. Tre budskaber. Der er produktivitetspotentiale i den kommunale ejendomsadministration, uanset de er grove, de her nøgletal osv., og der er masser, det er jeg sikker på, at der, om man ikke andet, så vi snakke om det i pausen, hvad det kan og ikke kan, men der er nogle muligheder for at arbejde og optimere på det her område. De tre fokuspunkter, dem har vi lige nævnt, og så det med, at der er sådan forskellige tilgange til det her, og det er ikke en rapport, der ligger sådan, at det er den her vej, man skal gå. Det er ligesom jer, der skal finde ud af det her nu. Og jeg tænker også i forhold til nøgletallene, for der er ingen tvivl om, for nogle kommuner var det omfattende at skulle finde data til de her nøgletal. Men der er jo ingen, der siger, at man skal starte med alle områder, alle temaer på én gang, eller alle ejendomme på én gang. Altså jeg vil sige, hvis man sådan kigger ud på det her, så kan man jo starte på skoleområdet, og måske noget med arealudnyttelse og rengøring. Men det er jo de prioriteringer, I skal tage, når I går i gang. Det var det, vi havde med. Er der et enkelt spørgsmål, inden vi giver ordet videre til Birte? Altså, man må også godt komme med en kritik, altså, det, hvis det er sådan, at man har noget der, eller det synes man, at man skulle have gjort på den anden måde, eller et eller andet. Ja, men også mulighed for at slå til sidst, jo. Hvad med antal brugere, altså i forhold til, at man sætter op mod vand og el og så videre, ja. Altså, det har vi faktisk med for nogle af dem. Det er jo nu her var det her jo første gang, og vi endte jo, det er jo sådan lige før, vi var ved at køre lidt ud af en tangent, nu må I sige det, fordi vi blev sådan en masse mand som brugere, er der ingen sammenhæng med, hvis man har få mange brugere på kvadratmeter i forhold til nogle af de andre, og det kunne vi simpelthen ikke håndtere inden for det her. Jeg tror, det er på to
at på, jeg kan ikke huske, der er på to af nøgletallene, hvor vi har med, hvor vi har nogle af med per bruger. Men det er klart, det vil være enormt interessant at gå videre med, og også begynde at se nogle af de her sammenhæng mellem, fordi der kan der sagtens være en trade-off mellem dem. Jeg har en observation, når jeg kommer til mit opdeling. Ja, super. Ja. Hvordan har I håndteret nogle af de her institutioner, for eksempel med ildvarme, altså varmepumper og jordvarme? Jamen, vi har jo ikke kunnet håndtere som sådan at se på forskellen i det, altså i bygningsstand og så videre, ikke? Ja. Vi har egentlig primært udgivet altså forbrugstallene, og det er dem, vi sammenligner. Så har vi det, vi kalder sådan et, jeg ved ikke, men jeg går sådan et, altså egentlig et pædagogisk redskab til lige at få en fornemmelse af, hvor ligger der nogle kronemæssige ting. Men vi har valgt at opgøre det som forbrug i stedet for kroner, fordi udover det der, kan det jo også være udgift, koster el jo noget forskelligt, eller varme koster noget forskelligt, alt afhængig af, hvor vi er. Så derfor har vi egentlig kigget på forbrugstallene. Men det kan jo egentlig også, det der med prisen, kan jo også være en af forklaringer på, hvorfor der er nogen, der valgt ikke at satse på det her, fordi nu er det billigt det her. Men vi har ikke kunnet kontrollere for, om der er forskellige varmepumper eller hvad der er varmekilder. Ja. Hvad siger staten til det potentiale der? Fordi vi er meget optaget af de her ting, vi kan lære hinanden der, men det er jo skidt, hvis staten kommer og siger, at vi tager der, hvor der er en, der har gjort det godt her, altså lad os sige, altså vi har selvfølgelig været meget bevidste om, hvad det var for en, du hørte også godt, kan jeg høre, at du hørte, at jeg sagde i starten, at det her spillede ind i økonomiaftalen, og det spillede ind i den styregruppe, der var, og det spillede op, og det har været de der moderniseringsaftaler. Og det jo egentlig er endt med, og det tror jeg, det er gjort to gange, jeg tror, vi gør faktisk meget ud i rapporten at sige, at du kan ikke bruge det her til at lave en sådan en landsdækkende beregning på at sige, nu bonger vi kommunerne for det her. Det skrev vi i hvert fald sådan ret tydeligt på, fordi der er simpelthen så mange ting, vi kan sige omkring det her. Vi ved ikke, hvor langt kommunerne er, fordi det er jo heller ikke, det er jo ikke nyt. Det er jo ikke sådan, at vi kommer nyt og tror, det er helt vildt nyt. Nu kommer vi og snakker ejendomsadministration. Så mange er jo i gang og har været det et stykke tid. Ikke? Så konklusionen er egentlig, at det ender, altså nu kommer der også et valg, og det der moderniseringsaftale og røget ud af økonomiaftalerne. Nu snakker de om prioriteringsbidrag i stedet for, så de forholder den faktisk ikke til den. Men derfor, ved jeg, der var en enkelt fra KL, det kan være, han har, men så vidt jeg ved, så er KL nu gået i gang med det her styrings- og effektiviseringsprogram, og der vil bruge noget erfaring herfra. Men ikke noget tal. Altså, det er ikke det, der er lagt op til. Men en ting er to ting, fordi et af vi har skrevet og gjort nok så meget, hvad vi kan, men vi kan jo ikke styre Finansministeriet og så videre, det kan ikke lade sig gøre. Så jeg tror, det er en kombination af, at vi skrev de der ting, og så selvfølgelig, at der var et valg, og nu er der en regering, der vælger, og nu laver vi ikke moderniseringsaftale, nu laver vi omkring.